Kære skoleleder, tak fordi du kigger med her. Mit navn det er Mads Pasberg, og jeg er studielektor i musikpædagogik på Københavns Universitet. Vi står i dag over for nogle udfordringer i forhold til musikken i grundskolen og i musikskolen og i gymnasieskolen. Dels har vi en ny virkelighed, hvor vi skal lave praktiske musiske aktiviteter med rigtig mange børn. Og dels har vi en virkelighed med kønnede problematikker, hvor piger ikke helt føler sig inkluderet i den praktiske musik på samme måde, som drenge gør. Og dels så oplever vi nogle steder en generel nedgang i børns interesse for at beskæftige sig med praktisk musik. I mit arbejde der har jeg udviklet metoder, der tager hånd omkring de her problematikker, dels gennem nye musikledelsesmetoder, der inkluderer alle, og dels gennem brug af noget billig musikteknologi, som let kan bruges som støtte i Storholds samspilsundervisningen. Jeg har lavet rigtig mange kurser i folkeskoler, i musikskoler, i gymnasier, hvor jeg altid tager udgangspunkt i de lokale udfordringer, som underviserne står med. Jeg har masser af metoder og materialer, som jeg rigtig gerne vil dele med jer, for jeg brænder for, at børn og unge skal få et rigtig godt møde med musikken alle steder, hvor det er muligt. Hvis I også har nogle udfordringer i forhold til musik på den ene eller den anden måde, så skal du være velkommen til at kontakte mig. Og så kan jeg måske bidrage med metoder og materialer, som kan hjælpe jer med at støtte jeres undervisere med kompetencer, der styrker deres muligheder for at lave let og sjov samspilsundervisning med deres elever. Tusind tak, fordi du lige kiggede med, og have en rigtig dejlig dag. Og så håber jeg, at vi kan tales ved. Hej hej.